februar måned landede vores seneste investering i vores maskinfabrik. Vores nyeste tilføjelse er en Haas UMC 1500 Duo, som løfter vores produktionskapacitet til et helt nyt niveau. Det er en kombineret maskine, som både kan håndtere 5-akset og 3-akset bearbejdning i et og samme maskine. SS-modellen, som den hedder, det er en super speed-model, som er udstyret med højhastighedsspindler, der giver hurtigere bearbejdning og reducerer vores cyklustider. Det betyder, at vi kan reducere behovet for gentagne opspændinger, og dermed sparer vi tid. I længderetningen kan vi nu bearbejde op til 1524 mm. Med den nye maskine kan vi levere endnu mere præcise og effektive løsninger til dig som kunde. Højere hastighed, større fleksibilitet, bedre kapacitet, det betyder kortere leveringstider og en endnu højere kvalitet.